Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Så er vi endelig kommet ud til Loch Ness, den smukke sø, som ligger lige herude foran. Og hvis man kigger rigtig godt efter, altså rigtig godt efter, så er jeg sikker på, at man vil kunne se et lille monster. Solens sidste stråler er lige ved at falde på Urquhart-slottet, som ligger hernede. Urquhart, det er sådan lidt en af de rigtig skotske navne. Det er en gammel, stolt klan, som faktisk stadigvæk lever i området. Men også en af dem, der er en lille smule svær at udtale. Urquhart-slottet, der i sin tid var et af Skotlands største, har spillet en aktiv rolle i diverse krige og opgør igennem mere end 500 år. Men i 1692 blev det endelig sprængt helt i luften, og det var for at forhindre jakobitterne i at bruge det. Nu handler Loch Ness jo ikke kun om monstre nede ved søen. Man kan faktisk også tage nogle rigtig dejlige vandreture. Og lige her i aften, eller i hvert fald den sene eftermiddag, der vil jeg vandre herop i sporene på de gode gamle vikinger, og så i ly fra kæmpefyrene. Det er jo selvfølgelig Loch Ness, man er her for, og man får hele tiden udsigten ud over søen, som ligger lige hernede. Oh, det er dejligt at få varmen lidt her, mens man kan arbejde top mod top med bakken. Oh, ja. Det var en vandretur på lige knap en halv time at komme herop, og man fik da en lille smule sved på panden. Men når man så får den her udsigt serveret, og så krydret med lidt historie om vikinger, der har boet heroppe, og folk, der er blevet hængt i træerne, ja, så er det helt klart det hele værd. Nå, nu kan jeg vist ikke sidde her og hvile mig mere, så jeg tror, jeg vil smutte ned og finde mig noget rigtig lækker skotsk aftensmad. Så har jeg fået mig en English breakfast tea. Det gør sig jo også godt til morgenmaden. Og så sidde her og kigge ud af de gamle kirkevinduer, og solen står op, og smukt er det. Og jeg glæder mig til endnu en dag at komme ud og lede efter selve Nessie, monsteret i søen. Slottet, som ligger nede ved vandet, eller ruinerne i hvert fald, det hedder Urquhart. Og hvis man nu kigger godt efter, så finder man ud af, at der stadig i dag er en klan her i Skotland, som hedder Urquhart. Og hvis man så kigger endnu bedre efter, så vil man finde ud af, at dem, der ejer den her lille kirke, det er en bed and breakfast. Og familien, som ejer den, det er sandelig Urquhart, den stolte klan. Og smukt er det overnat der. Hvis vi nu er helt vild med Nessie, så skal man komme til den her by, som man slet ikke kan udtale. Den hedder Drumnadrochis. Sådan nogenlunde skotsk er ikke så nemt at udtale. Men her har man også Loch Ness-centre, hvor man kan komme ind og se film om uhyret. Man kan komme ind og se alle delene. Det er selvfølgelig hver ting til sin smag. Woohoo! Her ligger Loch Ness-uhyret lige herude. Ah, okay, indrømmet. Det er bare en del af en af udstillingerne. Men hvis man nu ikke får set det ude i selve søen, så kan man jo altid se det lige her. Der var det. Jeg tror, det var Loch Ness-uhyret lige derude. Men nu smuttede det ned under vandet. Gør måske heller ikke så meget, fordi hele naturen omkring Loch Ness er jo også helt klart et besøg værd.
Jeg er taget ned til Fort Augustus, helt ned i enden af Loch Ness. Jeg har kørt hele vejen hen langs, når jeg har kigget og kigget efter Nessie herude. Og jeg må nok erkende, jeg har ikke lige fundet hende. Men hvad jeg har fundet, er måske et skotsk paradis heroppe i højland med fuglene, der kvider, bådene, der ligger ude i søen, sneen på bakkesiderne. Har jeg bare dejligt og skønt. Rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk, det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.